om lidt bliver her stille. Ej, gode herrer, det gør lidt lig. Det er midt i en nærdistrikt. Takker, Bukker, takker, Bukker. Yeah, yeah, yeah. Nej, fanden nej! Samfund snakker! Jeg glemte noget. Satans nære svin. Run. Trøfler. Om lidt er det forbi. Fik du set det du ville? Fik du hørt din melodi? Forlæt